I den her video vil jeg vise, hvordan man kan løse opgaver, som handler om linjer og cirkler i GeoGebra, og hvordan man sætter det op i Mabel. Så opgaven har jeg kopieret ind i Mabel her, så vi kan se, at der er givet to linjer. Den ene som en ligning, og den anden som en parameterfremstilling. Og det første vi skal gøre, det er at tegne linjerne i samme koordinatsystem. Og det er det, vi skal bruge GeoGebra til. Jeg starter lige med at gøre klar her. Jeg skriver linjerne tegnes i GeoGebra. Sådan der. Så skal vi over i GeoGebra, som er her. Og når jeg skal taste nogle ligninger ind, så kan jeg gøre de to vinduer lidt mindre, sådan så jeg har Mabel herover og opgaverne. Og så har jeg GeoGebra her, hvor jeg skal skrive input. Så der er noget, vi skal være opmærksom på, når vi skriver linjer ind her, i forhold til om det er givet som en ligning eller som en parameterfremstilling. Vi starter med linjen L, som er givet ved en ligning. Når man skal skrive den ind, så skriver man simpelthen det hele ind, det vil sige begge sider er lighedstegnet. Så vi skriver her i inputfeltet 3x plus 2y minus 8 er lig med 0. Og så kan vi se, at der kommer en linje frem her. Nu hedder linjen ligning 1, men vores linje hedder jo L. Så vi kan gå hen her, og så kan vi højreklikke. Her. Sådan her. Og så omdøber vi linjen til at hedde L, ligesom den er givet i opgaven. Sådan der. Så hedder den L her. Og vi kan lige rykke det ud. Sådan der. Den anden linje M er givet som parameterfremstilling, og når vi skal skrive en parameterfremstilling ind i GeoGebra, så skal vi kun skrive højre siden af lighedstegnet, det her henne. Og når vi skal skrive vektorer, så bruger vi almindelige parenteser, og så adskiller vi de to koordinater med et komma. Så vi skriver her 9, minus 7 plus t gange minus 6,3. Og så når vi trykker enter, så kan vi se, at der kommer en linje frem her. Og igen, så hedder linjen noget andet end det opgaven siger, så vi omdøber den til at hedde M i stedet for. Sådan der. Så har vi de to linjer. Og så skal vi lige have dokumentation, og det gør vi simpelthen med et screenshot. Sådan her. Og vi tager her. Sådan der. Så sætter vi det ind i Mabel. Og Mabel sætter altid en meget, meget stort screenshot ind, så det skal vi gøre lidt mindre. Og der skal man være opmærksom på lige, at det ikke bliver forvredet, det her grafvindue alt for meget. Sådan der. Så kan vi skrive en lille konklusion. Ovenfor er linjerne L og M tegnet i samme koordinatsystem. Sådan der. Så skal vi have B her, hvor vi skal bestemme den spidse vinkel mellem de to linjer. Så vi gør klar. Den spidse vinkel bestemmes også med GeoGebra. Og vi gør sådan her igen, så vi kan have vores, vi kan se både GeoGebra og Mabel her. Så det vi skal, det er, at vi skal finde vinklen her, den spidse vinkel mellem de to linjer. Og til det skal vi afsætte nogle punkter først. Så vi tager op her i punktværktøjet, den der, og så klikker vi simpelthen på de her tre punkter, så det vil sige et punkt på linjen L, og så det her skæringspunkt, og et punkt på linjen M. Så nu har vi ligesom afgrænset vores spidse vinkel. Så lad os skrive, hvad vi gjorde her. Der er lige en stavefejl. Så vi afsætter 3
punkter, og så hedder de her i GeoGebra A, B og C, så det kan vi også skrive A, B og C. Og så skal vi bestemme vinklen med et vinkelværktøj, så det skriver vi. Og vinklen bestemmes med vinkelværktøjet. Så skal vi have fat i vinkelværktøjet, og det kan vi se heroppe, er det noget med en vinkel, så det er herinde, vi skal finde vinkelværktøjet. Så vi finder det her, og så klikker vi på vores punkter. Sådan der. Og så kan vi se, at det er jo faktisk en forkert vinkel, vi har fået her. Vi har fået en meget, meget stor vinkel. Vi kan også se her, at den er 330 grader. Det er altså ikke en spidsvinkel. Og årsagen er, at vi har klikket i en forkert rækkefølge på vores punkter. Så hvis man får sådan en forkert vinkel, så kan man gå ned her og markere den forkerte vinkel. Og så sletter vi den bare med delete på tastaturet. Så vi har altså klikket i forkert rækkefølge. Før klikkede vi på først C, så B, så A. Så hvis vi prøver at gøre det i omvendt rækkefølge og klikke på A, B og C, så kan vi se, at nu får vi altså den rigtige vinkel, som vi var ude efter, den her spidse vinkel. Så nu skal vi lige have noget dokumentation ind i Mabel. Så vi forstørrer lige her. Igen, vores vindue. Sådan, og så laver vi et screenshot, hvor vi den her gang også tager det her vindue herude med, og vi kan lige gøre det en lille smule større, så vi rent faktisk kan se, hvad vi har skrevet. Og vi tager screenshot. Sådan her, så vi får det hele med. Og så går vi ind i Mabel igen. Og indsætter her. Og igen er det meget, meget stort, og vi gør det lige lidt mindre, uden at forvrænge det. Så kan vi altså konkludere, det vil sige, den spidse vinkel mellem L og M er 29,74 grader. Det kunne jo også være, at man var blevet bedt om at finde den stumpe vinkel her. Så det vil man bare gøre på præcis samme måde. Nu fjerner jeg lige det her. Jeg klikker her i cirklerne, så kan vi ikke se dem ude i grafvinduet. Så hvis nu, at vi var blevet bedt om at finde den stumpe vinkel, så skulle vi igen afsætte nogle punkter. Nu afsætter vi sådan her, så det bliver den stumpe vinkel, og så igen tager vi vinkelværktøjet og klikker på vores punkter, og så ser vi, at nu får vi så den stumpe vinkel. Ja, men det var jo ikke det, vi skulle, så hvis vi har noget her, som vi ikke skal have med på vores tegning, så kan vi nemt slette det ved at markere det herud, og så trykke på delete, så vi skal ikke bruge de her punkter til den opgave, vi blev stillet, så dem sletter vi lige. Sådan der. Så lad os gå tilbage og se, hvad det var, vi så skulle. Så får vi givet en cirkel, og vi skal bestemme skæringspunkterne mellem cirklen og så linjen M. Så lad os gå tilbage her. Så nu skal vi altså tegne en cirkel, og så skal vi finde skæringspunkterne mellem linjen M og linjen L. Så jeg klikker lige linjen L fra, fordi den skal vi faktisk ikke bruge nu. Og så skulle vi have en cirkel, så jeg gør igen, så jeg kan se begge mine vinduer, så jeg altså har selve cirklen her. Og når man skal skrive en cirkelsligning ind, så skriver man også det hele, det vil sige begge sider af lighedstegnet. Så jeg skriver hernede i inputfeltet, x minus 4 i anden, plus y plus 2 i anden, og lige med 25. Sådan der. Og vi kan se, at der kommer en cirkel frem, så jeg har altså tegnet rigtigt. Igen så hedder cirklen jo ikke det, som den hedder i opgaven, så jeg omdøber lige her. Højreklik, omdøb, og så kalder jeg den C i stedet for. Sådan.
så skulle vi finde nogle skæringspunkter. Så det gør vi med skæringsværktøjet. Lad os lige gøre klar her. Så det var opgave C. Så hvad har vi gjort indtil nu? Jo, vi har tegnet cirklen, så vi skriver cirklen C tegnes i GeoGebra. Og så skal vi finde skæringspunkterne, og det gør vi med skæringsværktøjet. Og de to skæringspunkter mellem linjen M og cirklen C bestemmes med skæringsværktøjet. Så skal vi ind og have fat i skæringsværktøjet her. Og det er lige lidt nemmere at se, hvis vi gør det stort her. Sådan her. Så skæringsværktøjet finder vi heroppe, fordi vi skal finde nogle punkter, så det er oppe i punktlinjen her. Og det er den her, der hedder skæringsværktøj. Sådan der. Når vi skal finde skæringspunkter, så skal vi simpelthen trykke på de to objekter, som vi skal finde skæringspunkter mellem. Så det var linjen M, og det var cirklen C. Og så kan vi se, at de to skæringspunkter kommer frem, og vi kan se koordinaterne herhenne. Det er 7,-6 og minus 1,-2. Så nu skal vi igen dokumentere her, hvad det er, vi har gjort. Så vi screenshotter her. Vi skal have fat i linjen M og hele vejen ned til her skæringspunkterne. Så vi gør sådan. Og så sætter vi det ind i Mabel her. Og minimere screenshotet uden at forvrænge det. Og så kan vi lave en konklusion, det vil sige, de to skæringspunkter mellem linjen M og cirklen C er 7,-6 og minus 1,-2. Nu mangler vi kun at svare på det sidste spørgsmål, som er, at vi skal bestemme afstanden mellem de to skæringspunkter, vi lige har fundet. Så vi gør klar her. Afstanden mellem de to skæringspunkter bestemmes i GeoGebra. Og det gør vi med afstandsværktøjet, eller længdeværktøjet, og det finder vi heroppe under vinklerne. Og det er den her, som hedder længdeværktøjet. Så hvis vi trykker på den, så skal vi altså klikke på de to objekter, som vi skal finde afstanden mellem. Så det var mellem de her to skæringspunkter. Sådan der. Og så får vi givet her, at afstanden er 8,94, og det kan vi også se herude. Så vi skriver lige her i Mabel, at afstanden mellem de to skæringspunkter bestemmes i GeoGebra med længdeværktøjet. Og vi går ind og tager screenshot. Kan lige gøre sådan der. Kan lige flytte den op her. Sådan der. Vi sætter det ind. Minimere screenshotet uden at forvrænge. Og konkludere. Det vil sige afstanden mellem de to skæringspunkter er 8,94.